Titlen på denne forelæsning er Barndomsamnesi. Hvad er det første, du kan huske? Det er sådan et spørgsmål, der sikkert ikke, vi har fået stillet i festelag, eller selv har stillet, eller måske i familien skød. Og sådan et spørgsmål, det genererer ganske mange helt forskellige svar, selv sagt. Der vil imidlertid være sådan, at det samtidig vil være sådan, at disse svar vil generere et tankevækkende fællestræk. Det vil nemlig være sådan, at de fleste af os vil svare ved at fortælle om en erindring, som der fandt sted, da vi hver især var mindst 3 år gamle. Det er imidlertid ikke kun i familien skød eller i festligt lag, at erindringen ser sådan ud. Det er faktisk det samme mønster, der gør sig gældende, hvis vi kigger på forskningen. For eksempel så har det været sådan, så er det sådan, at hvis man giver folk stikord, for eksempel som stol, telefon eller vinter, og på baggrund af disse beder dem om at komme i tanke om en begivenhed fra deres eget liv. Hvis man gør det til folk over 45 år, og man hver især giver dem rigtig, rigtig mange erindringer, og man gør det til rigtig mange folk over 45 år, så vil de indtegne sig på et skema, der vil se sådan ud. Ud af x-aksen her, der vil vi have den alder, som respondenterne havde på den tidspunkt, hvor den pågældende erindring fandt sted, og oppe i y-aksen vil vi have forekomsten af erindringer. En sådan graf her, den vil have 3 karakteristika. For det første så vil det være en ophobning af erindringer heroppe, og det afspejler det, man kalder en recency-effekt, som betyder, at vi husker mere fra i går eller i forgårs, end vi gjorde for 2 eller 3 måneder siden. Et andet karakteristika vil være, at der vil være en ophobning af erindringer for mellem 15 og 25 år. Og for det tredje, og det er det, der er centralt for dagens forelæsning, vil der være et påfaldende mangel eller fravær af erindringer for de første 3 år af folks liv. Og det er lige præcis omdrejningspunktet for nærværende forelæsning. Barndomsamnesi, det henviser til det forhold, at voksne typisk har ingen eller kun ganske få erindringer om de første 3-4 år af deres liv. Det er en term, der oprindeligt stammer fra Freud, og han skrev således en af sine forelæsninger. De kender sikkert alle sammen med egen erfaring den ejendommelige barndomsamnesi. Jeg mener, at man ikke i tilstrækkelig grad har undret sig over denne kendsgerning. Det forsøger vi så i nærværende sammenhæng at råde bud på. Men først så kan vi spørge, kan man overhovedet stole på de svar fra sådan nogle åbne spørgsmål, som man giver folk? Man kan for eksempel spørge, om de her stikordserindringer, de er pålidelige med hensyn til kilde. Kan vi være sikre på, at det er noget, vi selv faktisk har oplevet, eller at det er noget, vi blot har fået fortalt? Kan vi være sikre på indholdet i det, der refereres til? Og kan vi være sikre på, hvornår begivenheden rent faktisk fandt sted? Kan folk huske, om det var det, de var 4, 5 eller 6 år gamle, for eksempel? Det kan vi ikke rigtig få svar på ved blot at spørge folk umiddelbart, fordi vi har sjældent nogen eksplicit reference for, hvad der skete, men vi kan blive klogere på det ved at anvende mere strukturerede forespørgsler, så kan vi se, om det samme mønster gør sig gældende. For eksempel så har man spurgt til erindringer, hvor man har flere faktuelle omstændigheder, eller flere facts om det, der skete. For eksempel så har man spurgt til erindringer hos respondenter, som har fået en lillebror eller en lillesøster i deres liv, og så spurgt til nogle faktuelle omstændigheder. Og der viser det sig så, at fra respondenter, der har været 3 år eller under, da de fik en lillebror eller en lillesøster, de genererer signifikant færre detaljer end de respondenter, som var ældre. Man har også spurgt til offentlige begivenheder, som for eksempel mordet på Kennedy, og igen har man spurgt respondenter, som havde forskellige aldre, da Kennedy blev myrdet i 63. Og igen gentager mønstret sig, vi kan se, at der er klare forskelle på, om man havde været 3 eller 5 år i 1963, i den forstand, at der er langt flere faktuelle facts, der er styr på i den ældre gruppe af respondenterne. Så konklusionen er faktisk, ja, det samme fund gør sig faktisk gældende. Der er et påfaldende fravær af erindringer fra de første 3-4 år af folks liv. Hvorfor er barndomsamnesi overhovedet interessant? Ja, vi kunne starte med at sige, at hvis den allertidligste udvikling faktisk er vigtig, som Freud har insisteret på, og som også moderne spædbarnsforskning, selvom den nu på mange måder er meget uenig med ham, har insisteret på, så kan man spørge, hvorfor kan vi så faktisk ikke huske ret mange konkrete begivenheder fra de første 3-4 år af vores liv? Et oplagt forklaring kunne være, at måske kan børn under 3 år simpelthen bare ikke huske noget. Det kunne være en nærliggende tese. Og faktisk er det sådan, at inden som rent 1980, der var det en udbredt opfattelse blandt forskere, at det faktisk var tilfældet. Det var særligt baseret på 2 forhold. For det første så fyldte Piaget og Piagets udlægning af børns udvikling særdeles meget indtil 1980. Piaget han hævdede blandt andet, at børn ingen op til 2-årsalderen ikke var i stand til at etablere egentlige mentale repræsentationer. For det andet så hævdede han, at førskolebørn havde vanskeligt ved at ordne tidsmæssige rækkefølger, og det betød jo også, at de havde svært ved så at sige at placere de erindringer, de måtte have rent tidsmæssigt. Et andet forhold, som gjorde sig gældende, det var, at man manglede egnede metoder til reelt at undersøge hukommelse hos førsproglige børn. Og disse 2 forhold til sammen gjorde altså, at man indtil 1980 faktisk kun havde foretaget ganske få studier af børns hukommelse hos børn, der var under 2-3 år gamle. Hvis man nu spørger forældrene, så ser det imidlertid noget anderledes ud. En forælder vil vide,
at hvis de har en 2-årig dreng eller pige, som lige har fødselsdag sidste uge, så vil den 2-årige udmærket huske, hvem der var med til fødselsdagen, om der var lys i kagen, og ikke mindst, hvilke gaver Sofus måske fik. Han vil også godt kunne huske sin tur til zoologisk have sidste weekend, eller hvis han havde været i Legoland, om han så en giraffe i zoologisk have, og hvem der var med på turen. Men så er den rapport, der er selv sagt anekdotisk, og vi vil gerne have mere solid grund under fødderne. Et første skridt derimod har været dagbogstudier. Det mest berømte af slagsen stammer fra Emily, som var en særdeles sproglig, veludviklet pige, som, hvor det var så heldigt for forskerne, at hun havde for vane hver aften, inden hun skulle sove, og fortælle om, hvad der var sket i løbet af dagen. Og ofte var det ting, der var sket i løbet af dagen, som sagt, eller måske dagen før, men indimellem så rapporterede hun faktisk om ting, der var sket helt op til et halvt år tidligere. De ting, som hun berettede om, de blev tjekket af hendes forældre, og i store træk så viser det sig faktisk, at hun huskede ganske udmærket fra sit ellers så tidlige liv. Og ud fra en sådan betragtning, så er det særdeles vanskeligt at hæve det, at børn op til 2-3 års alderen faktisk ikke husker. Fra omkring 1980 og frem efter, så intensiveres forskningen så i førsproglige børns hukommelse. Det foregår især ud fra tre tilgange, som vi skal kigge på efter tur. Det er det, man kalder habituation eller tilvænding, operant betingningsstudie og forsinket imitation. Og lad mig med det samme sige, at det er den sidste gruppe af undersøgelser, som er mest relevant for forståelsen af barndomsamnesi. Men lad os lige kigge på de to andre først. Hvad er habituation eller tilvænding? Ja, det henviser kort sagt til det forhold, at barnets interesse daler i takt med antallet af præsentationer af en given stimulus. Det har man undersøgt i sig selv, men man har især anvendt det her fænomen til faktisk at undersøge andre fænomener. For eksempel børns diskriminationsevne. Hvis man for eksempel vil undersøge, om børn de skiller mellem farven rød og gul, så kan man præsentere de to farver i et stimulus-display her, og tage tid på, hvor lang tid barnet kigger på de forskellige stimuli. Man gør så typisk det, at man tager den ene af de to stimuli, for eksempel den røde, og viser den gentagne gang i træk. Og det vil så vise sig, at barnets interesse for den pågældende stimuli, den daler. Og når den så har dalet tilstrækkeligt, så viser man så simultant begge stimuli. Og det vil så være således, at barnet det alt andet lige, hvis det forudsat, at det skiller mellem de to stimuli, så vil det kigge i signifikant længere tid på den nye af de to stimuli, den der ikke er blevet tilvænnet, i det her tilfælde den gule. Men at hele den her mekanik og den her metode, den virker, det forudsætter netop, at barnet faktisk husker, hvad det ser. Og det er lige præcis det, der er logikken i tilvænding, at når barnet når til habituation 3, så daler barnets interesse kun, hvis barnet rent faktisk husker, hvad det så, ellers så vil det bare være en ny stimulus hver gang, den præsenteres. Men det er vitterligt sådan, at barnet det husker, hvad det ser, og det er til stede fra fødslen og manifesterer sig i ovenstående sådan metodologi fra omkring 2-månedersalderen frem efter. Men det er en meget simpel form for hukommelse, som har at gøre med måske genkendelse. Den kommer så at sige først i spil, når man præsenterer barnet for den pågældende stimuli. Det er ikke en barnet aktivt, så at sige, henter frem for sin hukommelse i stimulusets fravær. En lidt mere kompliceret form er det, man kalder operant betingningsstudier, som især Caroline Rory Collier, hun har lavet en række studier af. Det er en teknik, der er udviklet til at undersøge 2-6 måneder gamle børns hukommelse, hvor hun især har brugt den her opstilling med en med en uro, og det hun gør, det er, at hun udsætter barnet for en særlig procedure, hvor barnet først genererer et baseline-mål for, hvor mange gange barnet sparker i minuttet, når det har et bånd placeret til den ene fod, men hvor båndet ikke er forbundet med den pågældende uro. Derefter så flytter man båndet fra sengestolpen og op til selve uroen i 9 minutter i en såkaldt tilegnelsesfase, hvor barnet, hvis det lærer noget i den periode, så lærer, at når det bevæger foden, så vil uroen bevæge sig. Og barnet lærer altså i den her situation, hvis det lærer noget, en sammenhæng mellem det at sparke og så en konsekvens af at sparke, nemlig i det her tilfælde, at uroen bevæger sig. Derefter så laver man så en indkodningstest. Man fjerner igen båndet, ikke fra foden, men fra uroen, og forbinder den igen til en sengestolpe. Og rationalet er altså, at hvis barnet det har lært noget under tilegnelsesproceduren, så vil barnet under indkodningstesten sparke signifikant mere, end det gjorde under baseline. Men nu har barnet så lært en sammenhæng mellem det at sparke og at en uro bevæger sig. Men kan barnet nu også huske dette? Ja, det kan vi så teste for ved senere, måske dagen efter, 2 dage, 3 eller 4 dage senere, at tage barnet tilbage til laboratoriet og igen forbinde et bånd omkring barnets fod og forbinde det ikke til uroen, men til en sengestolpe. For så igen at undersøge, om barnet er mere tilbøjelig til at sparke med den pågældende fod, end det var under baseline. Og hvis det er tilfældet, tager man det som et udtryk for, at barnet kan huske, hvad det var udsat for før, altså sammenhængen. Og det viser sig netop, at 3 måneder gamle børn, de faktisk husker over baseline med op til en uges forsinkelse, og at 6 måneder gamle børn husker over baseline med 2 ugers forsinkelse.
Den tredje metodik er langt mere relevant for det, vi skal snakke om nu, fordi den i højere grad handler om det egentlig at genkalde sig noget, der tidligere er sket, uden egentlig at have konkrete stimuli, i hvert fald for hele materialet. Forsinket imitation bliver oprindeligt foreslået af Piaget, men i den udformning, vi skal se den præsenteret i her, da blev metoden udviklet parallelt af to forskergrupper i midten af 80'erne. På den ene side Andrew Maltsov, og på den anden side en forskergruppe omkring Jean Mantler og Patricia Bauer. Med Bauers ord, da præsenteres teknikken således. Den basale teknik involverer en voksen, der anvender remedier til at producere et eller flere trin i en handlingssekvens, og derefter tester barnets evne til at imitere den modellerede sekvens. Man anvender så et stimulusmateriale her, som er ukendt for barnet. Der er først nogle delelementer, som indgår her, og så er der så typisk være en tretrinssekvens. Og i Atlanta, der vil man sige, you put on the bar, you hang up the bell, and you ring it. Og hvis barnet efterfølgende er i stand til at gengive sekvensen, så siger man i Atlanta, good job. Jeg ved ikke, hvad jeg kalder det i Danmark, men det skal vi se og prøve at finde ud af. Det foregår altså på den måde, at man for at kunne teste barnets hukommelse for de her ting, så tilvejebringer man først et baseline-mål. Og det vil sige, at barnet får lov til at lege med de her remedier i en periode, inden man viser noget som helst med remedierne. Hvorfor gør man det? Ja, det gør man for at sikre, at hvis barnet efterfølgende er i stand til at huske noget fra den her sekvens, så siger det reelt noget om barnets hukommelse, og ikke bare noget om en slags problemløsning her nu for barnet. Så først så ser man, at barnet det kan regne det her ud på forhånd. Dernæst så modellerer man, som jeg prøvede at illustrere før, og efterfølgende så tester man så barnet. Og det er sådan en test, der kan finde sted umiddelbart efter, eller man kan forsinke den over tid, afhængig af, hvad man undersøger, helt op til mange måneder. Hvad scorer man så, når barnet kommer tilbage? Jo, man scorer dels antal korrekte trin eller steps, hvor mange husker barnet af de her, og dels så scorer man antal korrekte trin eller steps i den rigtige rækkefølge. Og så, som vi skal se, så er det sidste især faktisk særdeles vigtigt. Kan børn så overhovedet huske noget ud fra den her metodik? Det kan de i høj grad. Vi ser her, at metoden den er anvendt med børn hentet til 6 måneders alderen og op til, det er så et udsnit af nogle af de studier, der er lavet, faktisk så er den anvendt også med større børn. Vi lægger mærke til her, at antallet af sekvenser, der øges, det øges betragteligt i takt med, at barnet bliver ældre. Men hvad der er endnu mere markant, så er det retentionsperioden, der øges, nemlig det tidsrum, hvor imellem indkodning og test, hvor barnet alligevel over chanceniveau kan genkalde sig dele af sekvensen. Så det er meget svært ud fra de her studier og insistere på, at børn så tidligt faktisk ikke kan huske noget, i modsætning til, hvad Piaget faktisk havde hævdet. Hvorfor skulle det her nu have noget med voksne erindringer at gøre? Husk på, at voksne, der genkender man sig verbalt en begivenhed fra ens liv, mens det her det handler mere om nogle motoriske færdigheder, man demonstrerer. Men der er faktisk nogle klare fællestræk. For det første så er det sådan, at hukommelse for begivenhed, eller at imitation afspejler hukommelse for begivenheder og for rækkefølgen af begivenheder, præcis som det er tilfælde hos voksne, når de verbalt fortæller om en erindring fra deres liv. For det andet, så er der formentlig tale her om ægte genkaldelse, ikke bare genkendelse, som vi så eksempler på før. Hvorfor er der nu også det? For der er jo stimuli hernede. Jo, det er formentlig at gøre, eller det har at gøre med, at det at huske et enkelt trin eller enkelt sekvens hernede, den er så at sige perceptuelt givet. Der kan barnet måske gætte sig til, hvad det var, eller blive mindet om, hvad det var. Men selve rækkefølgen, at det foregår lige præcis den her sekvens, det ligger så at sige ikke i blot informationen om at se, hvilke remedier der indgik. For at kunne gengive den korrekte rækkefølge, der er barnet nødt til aktivt at genkalde sig den specifikke rækkefølge. Så det er ikke stimulusbund. En anden grund til, at den her type hukommelse, altså ved forsinket imitation, den skulle afspejle det, der minder om voksne, når de genkalder sig erindringer fra deres eget liv, er, at den formentlig er realiseret af det samme hukommelsesystem som voksnes erindringer, nemlig det, man kalder den såkaldte deklarative hukommelse. Og hvorfor er den det? Hvad er evidensen bag det? Jo, vi ved, at voksne, der har fået hjerneskader og som har problemer med at genkalde sig erindringer fra deres eget liv, hvis man giver dem forsinket imitationstest, så har de også problemer med dem. Det tyder altså på, at det er det samme neurale system, der kører under de her to typer af funktioner. Men vi har altså set indtil nu, at børnene de udmærket faktisk er i stand til i hvert fald den her type metodologi at huske ting fra deres eget liv. Men hvis det er tilfældet, så gør de i virkeligheden bare paradokset meget større. Fordi hvis børn under 3 år godt kan huske, hvorfor kan vi så som voksne ikke genkalde os de begivenheder, som vi godt kunne huske, da vi faktisk var 3 år gamle? Det er der forsøgt at tilvejebringe flere forskellige forklaringer på. Dels så kunne det være, at der var tale om simpel glemsel,
Men som vi så på kurven herover, så passer det ikke med sådan en lineær glemselskurve. Der er simpelthen et markant fald herover. Det falder simpelthen som en klippe her, som en sten, der falder ud fra en klippe her under 3 år. Så det passer simpelthen ikke med en simpel glemselskurve. Hvad med Freuds oprindelige teori? Fortrængning af infantil seksualitet. Man kan sige, at der faktisk ikke er nogen studier, som så at sige understøtter Freuds tese, så den har det også rigtig svært i den her sammenhæng. Dernæst vil jeg nævne 4 mere moderne udlægninger, som bedre kan forklare i hvert fald elementer af den her af barndomsamnesien. En tese er Bauers tese om skrøbelig konsolidering. Bauer hun hævder, at det primære problem med barndomsamnesi, eller børns problem med at få de her erindringer lavet på en måde, så man kan genkalde dem sidenhen, ikke har så meget at gøre med et indkodningsproblem eller et genkaldelsesproblem, men i virkeligheden mere har at gøre med, at de enkelte erindringsspor ikke bliver konsolideret, og det skyldes primært dels temporal og dels frontallappernes modning. En anden tese er, at tesen om et underudviklet selvbegreb er Mark Harve, som hævder, at for at kunne huske erindringer fra vores eget liv sidenhen, så skal vi etablere et selvbegreb, som fungerer som en slags forankringspunkt for vores erindringer. En tredje teori, det er i virkeligheden en stor gruppe af teorier, handler om, at der er et mismatch mellem på den ene side indkodning, som altså foregår typisk i et ikke-sprogligt formidlet medie, og for det andet formatet ved senere genkaldelse, som netop typisk er sprogligt. Og at det altså er det, der så at sige er det store problem, der gør, at vi som voksne har svært ved at trække begivenheder frem fra de tidligste år. Og en fjerde tese er, at barnet er det at kunne fortælle om sine erindringer i virkeligheden er et stykke af vejen af et sociokulturelt produkt, som skal tilegnes, som har noget at gøre med den måde, vi taler om vores erindringer på, og altså et fænomen, som ikke bare beror på biologisk modning, men som i virkeligheden har at gøre med den måde, vi lærer at fortælle om vores erindringer på. Og igen, det er noget relativt sent udviklet, og derfor så er børnene simpelthen ikke tidlig i stand til det. Der er altså 4 forskellige delforklaringer her, som alle bidrager til en forståelse af barndomsamnesi, men vi mangler et godt stykke nu, før vi egentlig forstår dels udvekslingen mellem de her forskellige teorier, men også får et dækkende billede, ikke bare de ting, jeg har nævnt her, men et mere komplet billede af hele den empiri, som findes inden for det her felt. Hvorfor skal vi overhovedet vide noget om barndomsamnesi? Ja, for det første så handler det om basal viden af centrale aspekter af menneskets psykologi, og som udviklingspsykologer de vil være interesseret i, også selvom det ikke umiddelbart havde et direkte anvendt præg. Men alle ting, der så at sige er fornuftige og viser et eller andet, der reelt har hold i virkeligheden, vil jo typisk kunne anvendes i en eller anden forstand. Og det er også tilfældet her. For det første så, hvis man gerne vil indrette et effektivt skolesystem, så er det vigtigt for os at vide, hvordan det skal så at sige skrues sammen, for at børn de husker bedst muligt. Et andet aspekt er børn som vidner. Hvis børn de optræder som vidner i retssale, så er det vigtigt at vidne om, hvornår de er mest pålidelige som vidner, og måske ikke mindst, hvordan man skal spørge til små børn for at øge chancen for at få mest pålidelige data ud af dem. Der er alligevel stadigvæk en lang række uafklarede spørgsmål. Et af de helt centrale af det er, hvad forstår børn overhovedet ved en begivenhed? Som voksne, der ved vi godt, hvad en episode eller en begivenhed er for noget, eller i hvert fald en eller anden form for konceptus omkring det. Men dybest set ved vi faktisk stort set intet om, hvordan børn de, så at sige, segmenterer eller ordner et begivenhedsflow i konkrete enheder, som vi kalder begivenheder eller episoder. Og det er et helt centralt problem. Et andet, der er helt basalt i forhold til at forstå barndomsamnesi, det er, hvilke faktorer henholdsvis hindrer og faciliterer børns evne til at genkalde sig og verbalt gengive begivenheder, de oplevede, da deres sprog var mindre udviklet. Og før vi når til en endelig forståelse af, hvordan det hænger sammen, så vil barndomsamnesien stadigvæk være et paradoks.